Hallo og velkommen til Loveship Samsø. Hallo og velkommen til Millers jul. Jeg er lige stået op, og jeg tror simpelthen, der er en drillenisse, for jeg kan ikke finde mit halstørklæde. Det er en lille smule koldt. I dag, der skal vi prøve at se verden fra en ny vinkel. Fordi, som I kan se, så vores lille stand her har ikke så god udsigt i dag. Og som I kan høre, så blæser det meget i dag. Jeg har fået doneret et nyt hjul som julegave. Og I skal med ud og se, hvor jeg har købt det. Det er et rigtig, rigtig fint sted. Det er en mørk og stormfuld aften. Og vejrudsigten. I nat vil stormen fortsætte uændret. Temperaturer fra 2 til 5 grader. I morgen tager stormen til. Det var lige godt grov. Det bliver værre og værre. Nu regner det min sand nu. Ja, det er lige godt grov. Vi må da håbe, det bliver værre i morgen. Og her der er jeg simpelthen nede ved cykelsmeden. Han har nogle fine knallerter, men der er ikke nogen af dem, der er til salg. De er alle sammen, det er nogen, han reparerer for nogen. Jeg har spurgt mange gange, om han havde en enkelt, jeg kunne købe. Så her får jeg så mit nye dæk. Og så spørger han mig om noget, som jeg ikke helt kan forstå. Men jeg regner så ud, at han spørger, om jeg vil have en ny slange, og så griner jeg lidt. No. How much euro? Og siden jeg ikke kan forstå, hvad han siger, så bruger jeg udelukkelsesmetoden og siger alle de tal, jeg kender. Des. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 euro. 10 euro. Og her har jeg så handlet ind til mad for de resterende penge. Og benzin og æg og kartofler har jeg købt. Jeg skal have fodret kattene. Og jeg var så heldig, at jeg fandt et sted i går, hvor jeg kunne få vasket mit tøj. Det har jeg hængt ud her til tørre. Så er jeg klar til julen. Hvor er det koldt uden det halstørklæde. Så i dag der kommer jeg bare til at holde kameraet. Men jeg skal vise jer det nye cykelhjul, og det skal vi have monteret på cyklen. Det er jo dejligt. Hvad sker der? Jeg har fundet mit halstørklæde. Mit halstørklæde, det er jo lige her. Hvad foregår der? Er det drillenissen, der har været på spil? Som sagt, så er det et halstørklæde, som min mor faktisk selv har lavet, som jeg fik i julegave for et par år tilbage. Juleøl fra Sagres. Og det er jo faktisk et sted her i Portugal, hvor jeg godt kunne tænke mig at køre hen. Jeg ved simpelthen slet ikke, hvad der foregår. Så først så troede jeg, at jeg havde mistet det her. Men så ser det ud til, at drillenissen har været ude og plukke med dronjo for mig. Og så har jeg fået en julegave. Og jeg ved sørme ikke, at det er øl. Jeg ved sørme ikke, hvem i alverden, der har givet mig dem. Der kommer ikke rigtig nogen her, hvor jeg er. Og julemanden, han bor i Finland. Hvordan i alverden skulle han kunne komme med gaver til mig? Nå, lad os få åbent og smage på sagerne. I alverden er det. Det er fra julemanden. En rød pakke med lappegrej. Det er jo godt at have. Der er ikke øl. Julelys. Tak, julemand. Med øl. Lige et øjeblik.
Så det her, det er jo løg, går jeg ud fra. De er også røde. Det er sjovt, som om det hele det er rødt. Er der mere? Nej, et spor til min boremaskine. Nå, men jeg var nede med skraldet i går. Og så smed jeg det i en skraldespand. En kæmpe stor skraldespand ude foran en kirkegård. Og så fandt jeg simpelthen alt det her blomster med dejlig pottejord. Så jeg tænker måske bare plante dem med det samme her. Tak, julemand. Eller drillenisse. Eller hvad i alverden der lige foregår her. Sådan der. Hvad så, er der slet ikke øl? Det lyder som om der er øl i. Ej, nu må vi altså lige prøve at være lidt heldige. Frisbee, en UFO, julepynt. Tak. Ej, en rød deodorant. En juledeodorant. Ej, nu kommer jeg helt i julestemning, men er der derfor pokker ikke nogen øl? Spraymaling. I julefarve. Nej! Og rød juleøl! Jamen det er jo fantastisk! Det er det mest fantastiske jeg nogensinde har set. Jeg stod op her i morges og overvejede om jeg skulle tænde for gas, fordi jeg har kun ganske lidt tilbage. Og så skulle jeg ud og gå med runde, men jeg kunne se at julenissen, eller hvem i alverden der har lavet mig den her overraskelse, det er næsten ligesom at få sådan en YouTube play-button. Jeg aner ikke hvad der foregår. Det var det. Jeg har nemlig været i gang med at lave juleslik. Dem her. Men der er jo stadigvæk nogen her, der skal plukkes, kan jeg se. Den her, den er perfekt til juleslik. De er jo slet ikke modne endnu, dem her. Så laver jeg juleslik, og så kommer det til at se sådan her ud. 100% organisk. Og her har jeg nogle kaktusser. Og noget te. Det kan jeg jo sælge, og så kan jeg få nogle flere penge. Så hvad jeg gør med det her, det er, at jeg bruger det. Og så prøver jeg nogle stearinlys op. Og så tørrer jeg. Prøv at se, hvad der er her. Svampe. Men nu skal det jo handle om jul, og ikke om alt muligt andet pjat. Og det her, det er simpelthen det nye cykelhjul, som vi skal have sat på i dag. Jul! Var det altså snart, var jul ikke vente. Vi prøver at have en fisk. Var det altså snart, var jul. Så er det jul. Og lige med et, så går det op for mig, at der er en gave, jeg slet ikke har set endnu. Der er så kommet en dunk, som ikke var her før. Den er god nok. Det er diesel. Så
kunne jeg ikke lige lade være med at tjekke, om julemanden skulle have fyldt gasflasken op også. Nej, den er tom stadigvæk. Bedre held næste gang. Kom og syng og dans med os, det synes vi, at du skulle. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. På loftet sidder næsten ham, I ved, der er så sød. Han er så mæt, for han har spist et stort fad julegrød. Nu sidder han i stolen og snorker som en bjørn, og drømmer om de gaver, han skal give til byens børn. Og Lucifer, hans kat, som altid er så fræk, den drømmer sødt om røget sild og fløde over træk. Og så har jeg været op og låne julemandens hammer, og den skal selvfølgelig også pyntes lidt op til jul. Og neglene, det skal også lige have lidt. Der er ikke noget som rød neglelak. Ja, hvorfor ikke lave cykelrød også? Pas på, det grammer bilen. Nej, hvor er den juleflot. Og altså julemandens hammer er ikke bare en hvilken som helst hammer, det er en magisk hammer. Når man har den med sig, så behøver man ikke at bruge andet værktøj. Det er lidt ligesom en tryllehammer. Man banker lige et par gange, og så virker det. Skille med dinga jul, skille med dinga jul. Kom og syng og dans med os, det synes vi at du skulle. Vi glæder os til juleaften, så bliver træet tændt. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Stop nu. Hammer igen. Sådan der, det virker det. Man skal lige have den lidt godt ind ned i bunden, og så på med julen. Så skal du vende det rigtigt. Ja. Og så lige lidt mere hammer. Man kan aldrig hamre for meget. Specielt med den her julehammer. Vi skruer lidt, og så er det godt. Så er det tid til at teste cyklen. Okay. Der er julestemning her. Så er der julecykel. Skille med dinga-dinga-du, skille med dinga-du. Skille med dinga-du. Op igen. Så vil jeg gerne ønske alle sammen en rigtig god jul. Tak fordi I har kigget med. Og super tak for donationer til nyt jul. Tusind tak og rigtig god jul.